Jamen, jeg hedder Lilian, og jeg arbejder på Glostrup Hospital. Og jeg kører med Danielle, min kollega, hver dag på arbejde. Man kan sige, at jeg synes det, jeg kan også godt se det. Det er pisse smart at køre sammen. Ja. Men det der er fordelen for mig, kan man sige, det er, at jeg kommer op. Jeg kan godt se, når jeg begynder på den der snus der, så tænker jeg, fuck, nu kan jeg ikke længere. Fordi nu står Lilian altså i den anden ende og trækker. Jeg synes altså også, det er vigtigt, når vi kører på arbejde. Jeg er sgu ikke den mest snaksalige om morgenen, vel? Og der er du meget god til at holde kæft. Hvis man har haft nogle frustrationer i løbet af dagen, har man lige en chance for at vente med en nær kollega og sige, lige få pustet ud og få lukket sagerne, så man rent faktisk har lidt bedre mulighed for at holde rigtigt fri, når man så har fri eller kører til weekend. Og så kan jeg altså se det på benzinmåler. Ja, faktisk. Ej, men han ser er også halvskaldet og... med halvskaldet, det er da meget lækkert. Nå, ja. Ja. Og så er der fest. Og i dag er der rigtig meget fest, Danny. Det er Friday. Det er Friday! Ja. Så får jeg sgu ikke mere for den 25 øre. Ikke i den her Men du kan godt lige give et ring, hvis du kører nam-nam, så stemmer jeg på fælleskørsel til nam-nam. Det er i orden. Ja. Nå, vi ses. Når vi ses, smukke. God weekend. Ja, vi ses på mandag. Ja, vi gør så.